Her ser vi resultatet, som det kommer ud, når Primer-blasten er ude og søger sekvenser til os. Og der er en masse information. Der er noget om både hvad genet hedder, hvor det ligger henne, hvilke view vi kan se det i. Der er noget om de enkelte primer, noget information heroppe i grafikken. Den kommer også længere ned i teksten. Vi bad den om, så for den om at finde 10 primer, og det har den så gjort. Så vi har været heldige. Det er ikke altid, man finder 10 primer på et stykke sekvens. Nogle gange, hvis man er rigtig uheldig, så finder man ingen. Og så må man egentlig prøve at rode lidt med reglerne. Andre gange, så kommer der måske 2 eller 3. Men her har vi været heldige. Hvis man var professionel og skulle bruge det her til et projekt, hvor man skulle arbejde igennem længere tid med det samme, så vil man normalt bestille de 5 første par. Primer er billig, tid og reagenser ellers i laboratoriet er dyrt. Så for at spare tid, så vil man simpelthen bestemme alle 5 par, optimere på dem og se, hvad for nogle virker bedst. Det vil vi ikke gøre. Vi vil gå ind og nøjes med at bestille det bedste par. Eller det vil I gøre, da I skal prøve. Her står en masse information. Der står primerens sekvens. Den er god at have. Det er den, vi skal aflevere til firmaet, der skal lave dem til os. Der står noget om længden, hvor det ligger henne i genet. Det er måske knap så vigtigt. Smeltetemperaturen er vigtig. Det skal helst ligge på 60 grader, eller måske lidt højere. Det sikrer, at primeren ikke er så stor risiko for, at de sætter sig andre steder, hvor de måske ikke passer 100%. Og laver noget, hvad skal vi sige, noget fejl PCR. PCR-artefakt, som det så smukt bliver kaldt. GC-indhold omkring 50%. Højere GC gør, at vi tit kan ende i noget sekundær struktur, som kan være svært at få denatureret ordentligt. Det vil sige, at det er svært for primerne at komme til at binde sig. Og så er der noget om self-complementarity og 3' end self-complementarity. Det er lidt noget nørderi. I kan gå ind og kigge på den, der hedder Primer 3 Input Help. Findes på nettet. Jeg vil lave en linksamling til jer, som I kan gå ind og rode med. Og der kan I gå ind og finde forklaring på 3' end complementarity og max complementarity. Det er beregning for, hvor meget primerne kan lave med sig selv. Det man skal gøre sig klart er, at Primer-blast er rimelig god til at finde primer til os. Men selv primer, som Primer-blast vil sige er fantastiske, vil i virkeligheden måske vise sig at være dårlige. Og nogen, der vil på papiret er dårlige, eller på computeren er dårlige, vil i virkeligheden være gode. Det kan man aldrig rigtig forudsige. Så der er faktisk kun at prøve dem af, der vil fortælle en det. Og ved at prøve dem af, det var også derfor jeg sagde, at de profferne, de vil normalt bestille 5-6 par. Og så teste dem alle sammen på en gang, og se hvad for nogle virker bedst. Og eventuelt kombinere imellem dem. Okay, men nu har vi primerne. Jeg vil egentlig godt lige se, hvad er det for et stykke sekvens den laver. Jamen så kan jeg gå op og kigge på den lille del, fordi det skal jeg sådan set bruge til det næste, jeg skal arbejde med. Så nu går jeg ind, og hernede har vi så sekvensen. Den kan vi få på forskellige. Vi kan også få den grafisk. Ikke fordi den er så interessant, for den er jo ikke så lang. Nu skal vi lige vente lidt. Der viser den her, hvor sekvensen er, og så kan vi så zoome ind, hvis vi vil, og kigge på den. Den er måske ikke så interessant. Vi kan også gå ind og få den i et FASTA eller FASTA format. Det er lidt afhængigt af hvem man er. Den er måske lidt mere interessant, fordi den kan man faktisk bruge til, hvis vi skal ind og arbejde med noget andet bioinformatik software, og det er det vi skal nu. Nu har vi sådan set designet primerne. Det næste vi gerne vil vide er egentlig om de her primer, om det her produkt og de her primer egentlig gemmer sig nogle hemmeligheder, som gør, at vores PCR ikke vil kunne virke ordentligt. Så det vil vi gå ind og teste. Så det vil vi det vi skal se på i den næste video jeg vil lave. Jeg vil nu kopiere den her, og så Ctrl+C, og så bruge det i den
næste video jeg laver, hvor vi går ind og tester i noget andet software, om der er nogle sekundære strukturer gemt i det her DNA, som eventuelt kunne drille vores PC'er.